Hej, velkommen til alle den her uges Aktien Fri. Som sædvanlig har vi Borre været med vores makroøkonom. Som altid, I kan stille spørgsmål i boksen nedenunder. Gør det på enkelt aktieniveau, gør det på makrosiden, gør det på aktiestrategi. Vi skal se, om vi kan svare så. Jamen altså, næste uge, og jeg kaldte den her, olien er noget pis, US dollaren styrket, US dollaren er noget pis, renter er noget pis, og IPO-markedet, jeg ved godt, at der er nogen, der prøver at sige, at de ligger over udbudskursen, men det synes jeg ikke helt, at der var den styrke i det her IPO-marked, som jo var nok min tese for, at der skulle genantænde markedet, fordi at det siger noget omkring tech valuation. Så, men lad os starte med renterne, Bo, og jeg har sagt det her, blød landing mere sandsynligt på det her side, højere for længere og hawkish dot plot. Hvad fanden var overraskende her? Hvorfor er det, at det virker som om i den her uge, der gik det op for markedet, at vi skal have højere renter for længere tid? Kan du forklare det på det her møde, eller altså hvorfor det var det her, der tændte det? Nej, jeg tror, det har ligget sådan lidt i baggrunden igennem længere periode, at de skulle gøre et eller andet med deres estimater. Specielt de der mange rentenedsættelser næste år, som man så værende sådan en lille smule usandsynlig. Så i stedet for at røre på rentedelen, så blev de faktisk noget mere hawkish med hensyn til deres renteforecast og fjernede to af de nedsættelser, som de egentlig havde lagt ind i forecasten for næste år. Men det de jo gør, det er, at de oprevider vækstforventningerne i indeværende år til næsten det dobbelte af, hvad de var før i deres prognoser. De oprevider vækstforventningerne for 2024 også. Så nedreviderer de deres forventninger til ledigheden både i 2023 og 2024. Og så ved jeg ikke, hvad for en makroøkonomisk model de bruger, men de formår i hvert fald at fastholde deres inflationsforventninger stort set uforandret både i 2023 og 2024. Så det virker sådan lidt uforståeligt for mig. Men han virkede meget fast på preskonferencen. Og de signalerede jo også, at der kommer yderligere en renteforhøjelse sandsynligvis i november måned. Så vi så se, om det er nok med de tal, vi har fået både for arbejdsmarkedet i den her uge her, men også de stigende oliepriser, som helt klart går hen og påvirker inflationen gående fremad. Så de har fået en hel del mere at tænke over. Men jeg tror, det har ligget og ulmet lidt i baggrunden, at markedet de egentlig ikke var på linje med de forecast, som Fed de havde, og jeg tror, det er det, der slog ud. Jo, men altså, du ved, alle, altså, du ved, jeg har ikke hørt nogen, der ikke har snakket om, at de forventelige rykker dotplotser. Utvivlsomt et hawkish møde. Jeg sidder bare her og siger, at det irriterer mig jo, fordi det er det, jeg har siddet og ventet på, at markedet skulle anerkende, ikke, og været ude af markedet, og nu er jeg ikke længere ude af markedet, og så anerkender markedet det endelig. Det er jo 2-0 til dig, Bo, ikke? De andre andre kører op, ikke? Og du synes, man skal være lidt mere forsigtig, og jeg havde købt lidt mere ind, primært på de her IPOs, måske kunne vende markedet, samtidig med, at Fed var slut med at være en, du ved, en begivenhed i markedet, ikke? Fordi vi var ligesom dataafhængige, ikke? Og min rentetop og min væksttop, jamen, den fik også et skud for form den her uge, ikke? Det var ikke lige den her uge, det var den vej, markedet ligesom tænkte. Så og du svarer mig sådan til, ja, du svarer mig jo ved at sige, at vi har længe sådan lidt gnavet lidt af hinanden imellem markedets forventninger til renten næste år og dotplotsen, ikke? Og så styren for sagen, men jeg har stadig lidt et spørgsmålstegn ved, hvorfor det blev den her uge, ikke? Men der er selvfølgelig også nogle andre ting, ikke? Altså, du ved, vi har fået jobless data i går, ikke? Og det var jo bare endnu en uden tegn på afmatning, ikke? Så den her bløde landing, yes, den er sgu god nok, ikke? Nu selv siger, at de løfter deres BNP-forventninger, ikke? Jeg synes, det der er lidt interessant, det er jo, at jeg har set nogen, der indikerer, eller nogle af de der fedt underafdelinger, der siger, at BNP-væksten er sindssygt høj her i Q3. Det betyder jo, altså, med deres nuværende forecast, så er den lav i Q4. Altså, du ved, Men det går jo også, hvis du... Altså, dem, der er på min side, de leder efter nogle recessionstegn, ikke? At de skal begynde at dukke op, ikke? Og de er der bare nowhere. Altså, du ved, og så vinder det selvfølgelig i den her uge, ikke? Om det er godt eller skidt, jamen det har vi jo set, at renter gør sgu også stadigvæk ondt, ikke? Altså, du ved, i markedet. Men du kan også bare se forskellen på de der forskellige regionale centralbanker i USA. Altså, nogle af dem tror jo på 4,5% vækst som den højeste, og den laveste er faktisk nede at have recession, når de laver deres estimater. Det viser jo bare, hvor stor usikkerhed og hvor stor uenighed der er. Så det der konsensusbillede, der kommer ud af Fed, det spænder jo over en rigtig, rigtig stor usikkerhed.
Så det der med at tro, at deres dotplot for næste år, at det er noget, vi kan regne med, det tror jeg godt, man kan tage lidt med. Det er det eneste, vi ved, at vi ikke kan. Men nu er det i hvert fald sendt markedet i den rigtige retning på, hvad data jo nok egentlig indikerer lige nu, indtil det knækker. Ikke? Altså, du ved, og så fik vi jo sådan den 10-årige over 4,5. Ikke? Altså, du ved, nu, og når vi når over 4,5, så er det endnu punkter. Vi skal tilbage i 2006. Folk begynder selvfølgelig at spekulere i 5, og vi kigger jo altid på det. Nu har jeg taget valuation slide med igen, for ligesom at understrege, hvor ondt det egentlig gør, fordi der er ikke rigtig noget at give efter i. Ikke? Altså, du ved, den her bløde landing har jo længe været indregnet, og dermed er estimaterne jo bare flade. Altså, modvægten er ikke, at vi øger virksomhedens indtjeningsforventninger. Der er bare ikke noget at absorbere den der rentestigning i en allerede antal. Og så har vi jo dollaren, ikke? Altså det er jo også, og grund til, at vi snakker om styrket dollar, det er dejligt for os Novo-aktionærer, men generelt for risikoappetitten er det jo skidt, ikke? Og det var jo Bank of England, fik jo en inflationsrapport, som var ganske, ganske overraskende, ikke? Altså meget, meget gunstig. Nu har de jo kæmpet med den længe, ikke? Så de hævede jo ikke, Swiss hævede ikke, svenskerne hævede en, eller hvad de havde forventet. Og så Bank of Japan jo her til morgen, endnu værre, ikke? Han har jo været ude at indikere, at han vil gå lidt til stålet, og havde jo været ude at indikere, at han ville kommunikere i hvert fald, at rentestramninger kunne være tættere på, ikke? Og det gjorde han slet ikke her til morgen, ikke? Og det betyder jo, at nu står vi med én stærk økonomi i verden, USA, vi står med én centralbank, hvor vi tror, der kommer flere rentestigninger, og så vi må se, om du får ret i dine europæiske ting, det kan vi diskutere med de her, PMI's eller PMI'er, der kommer ud her til morgen, om du får ret i din en rentesænkning. Men vi står jo det her med, at dollarstyrkelsen, der er jo ikke noget, der ser ud til at skal stoppe den lige nu, fordi alle centralbanker går nu på hold. Den amerikanske er den eneste, du ved, der er nødt til at fortsætte. Så jeg ved ikke, din kommentar til Bank of Japan, og jeg synes, det er situation, om du fastholder din ene bag, eller at vi skal have en renteøvelse mere i Europa, efter at se Bank of England, og inflation måske knækket i netop UK, som en af de steder, hvor vi har været gået og ventet på, at den skulle knække. Ja, altså jeg vil sige, at England, det var i hvert fald positivt, at vi fik det knæk på inflation. Men man kan så også sige, at de engelske PMI-tal, der kom ud i dag, de var også mere eller mindre katastrofalt i forhold til at vise, at økonomien er virkelig, virkelig kort går nedad for øjeblikket. Så der tror jeg da godt, vi kan regne med, at vi måske er på hold rent rentemæssigt. Bank of Japan, der som du selv siger, jeg forstår ikke retorikken, de har lagt op til, at de vil komme med et eller andet her i løbet af efteråret, hvor de ligesom siger, okay, nu begynder vi at stramme lidt op, og det gjorde de ikke. Og så er det klart, at så får dollaren en lidt ekstra medvind den vej rundt. Med hensyn til ECB, jeg tror, de er bedøvende ligeglade med, hvordan økonomien den ser ud. De vil have knækket inflationen, og derfor så tror jeg fortsat, at de kommer med yderligere en renteforhøjelse, selvom jeg godt ved, at jeg står lidt alene der. Men jeg tror simpelthen, at den dollarstyrkelse, den importerer så meget inflation, og de er underret for det. Og samtidig med det, så er arbejdsmarkedet i Jylland ekstremt stramt. Og med den demografiske udvikling, vi ser over de kommende 2-3 år, der forsvinder jo rigtig, rigtig mange ud af arbejdsmarkedet, som gør, at næsten ligegyldigt, hvad ECB vi skal gøre, jamen så vil ledigheden ikke komme til at stige, og der vil være et fortsat lønpres. Så jeg tror, de bliver nødt til at gå til stålet, hvis de vil have inflationen ned på de 2%, de drømmer om. Ja, fordi der er jo PMI'er ude her til morgen, ikke? Og ja, først, det startede jo med Frankrig, og det var jo en katastrofe, ikke? Det har jo været det eneste blues, eller det har været en af de spots, ud over Danmark, Novo-effekten. Det var en af de positive punkter i Europa. For det faldt jo ganske, ganske kraftigt. Det virker som om service, altså det virker som om forbrugerne er ved at være lidt hårdt ramt, ikke? Tyskland, til gengæld ud en lille smule overraskende, stadigvæk jo massiv i kontraktion under 50, ikke? Men der var jo lidt overraskelse på service, ikke? Men det var nok det, jeg blev mest mærkelig i, det var jo backloggende ordre og du ved, forventningerne til ordreindgang altså i industrien, det er stadigvæk katastrofalt. Altså, vi så det jo også, da vi fik de sidste ordreindgangstal, som viste et enormt stort fald herinde i august måned, eller juli-august, tror jeg det var. Industriproduktionen, som også står stort mere eller mindre stille, ikke? Altså det er jo virkelig
virkelig en udfordring for realøkonomien. Det er da positivt, at PMI for Jylland samlet stiger en lille smule, men hvis det kun er tysk servicesektor, som måske er kommet en lille nykke op af, så er det jo ikke noget, der spreder sig til noget som helst. Og det kan jo være rimelig vejrrelateret. Okay, nu ved jeg ikke, hvordan vejret var, men de har jo ferie i august også. Det er det, ja. Jeg tror, man skal være lidt påpasselig med den der. Så det er jo også stadigvæk det der, ikke? Altså, du ved, så igen, dårlig økonomi i Europa, rimelig stærk økonomi i USA, dollarstyrkelse, den her desværre negative konsekvenser af det, ikke? Og så er der jo olien, som jeg tror egentlig, du ved, den er jo sådan set stedet de sidste uger. Vi har jo ikke sat så meget fokus på den, ikke? Fordi at ja, altid så ligger den jo ikke i core CPI'en, som centralbankerne styrer efter. Men nu virker det ligesom om, at nu begynder folk at snakke om, at det indgår i varer, og dermed er på vej til at komme derind, ikke? Altså, du ved, så den, og det er jo lidt overraskende, ikke? Fordi vi har haft en temmelig negativ uge omkring sentiment, ikke? Stigende renter, faldende aktier, og olien har jo ikke rigtig dippet. Altså, du ved, om det er blød landing, eller om det er, hvad det er, ikke? Altså, du ved, futures indikerer jo, at vi ikke skal over 100, ikke? Men der er jo mange, der snakker om det her med Saudi-Arabien, vil godt lige fratage Bidens chance for genvalg, fordi har man de rimelig pis på, altså, du ved. Ja. Fordi, det er jo det her med olie, ikke? Altså, Saudi-Arabien er en skar i det her, og det er jo mere et udbud, end det er noget andet, ikke? Altså, vi begynder igen at snakke om udbudschok, desværre, i økonomierne, ikke? Altså, ikke lige på produktionssiden, men mange steder i servicesektoren, men jo især på olie nu, ikke? Vi vender tilbage til den der gode gamle træer, hvor fanden skal vi hen af? Altså, du ved, begynder økonomien at buller nu, så begynder inflationen bare at vende tilbage. Vi har jo ikke det her. Men nu er det selvfølgelig det her saudier, der har lavet det her produktionsstop, som har fået Rusland med. Folk tror ikke så meget på det. Oliemarkedet handler på det ikke. Nu går der sådan en historie om, at saudierne virkelig ønsker at presse olieprisen holdt op for at presse Biden, fordi de er pis på ham, og den her Israel genoptagelse og så videre, og petrodollaren, de havde de her møder med kineserne og russerne, ikke? Altså, de er virkelig ved at vælge side. Men er jo den modsatrettede, det er jo, at saudierne ved jo godt, at de vil have en høj oliepris på mellemlang sigt, omkring 80. Presser de når 100, så risikerer de jo, at den skal tilbage i 60 igen, ikke? Fordi at du ved, at vi knækker noget, ikke? Så jeg ved ikke helt om, du ved, gående fremad, om den nu også holder den her tese med, at det ikke bare er folk, at saudierne kan have en interesse i og fortsætte med at presse den opad og lade traderne køre den vej, ikke? Altså, en anden forklaring er jo også, at du ved, at når saudierne er så stålsatte og så videre, så er det jo dem, man skal greje, ikke? Fordi dem, der shortede olien jo ind i 60 i foråret, der, de ligger med nogle enorme tab, ikke? Og har ikke lyst til at prøve at lege med, om vi nu også skal have den bløde landing eller ej, ikke? Så det bliver spændende at følge olien, men det er jo nok, vi har måske noget i toppen, jeg ved ikke, om du har en holdning til olieprisen der. Altså, jeg synes jo, de leger jo lidt med ilden, ikke? Fordi jo længere tid, de fastholder den op på det her niveau, jo flere grønne investeringer kommer der, jo mere investeringer kommer der i vedvarende energi. Så de risikerer jo, at de skyder sig selv lidt i foden. Fordi hvis de havde holdt den lav, så kunne de måske have bremset den udvikling sådan i en noget længere periode. Men det er jo bare det her med, at du ved, at hvis olieprisen nu rent faktisk har den effekt, at inflationsforventningerne stiger, og renterne gør, at centralbankerne skal ud i en manøvre, hvor de jo så knækker stråen, ikke? Altså, du ved, hvor det går en fejl, ikke? Altså, fordi at de er nødt til at kigge på inflationen, ikke? Jamen så er olieprisen jo afgrundsdyb, det ved vi jo godt. Altså, du ved, hvis man så ikke længere kan styre russerne, fordi at olieprisen er faldet tilbage til 50, ikke? De bruger penge til krig, ikke? Altså, du ved, så de spiller jo et rigtig farligt spil, som jeg faktisk ikke rigtig tror. Jeg tror at lige nu, der er det markedet, der leger med olieprisen, ikke? At det er den nemmeste vej at løbe lige nu med op på energiprisen. Men nu ved jeg, at jeg er måske lidt mere sortsynet på den her bløde landing, og hvor lang tid, om vi ikke snart skal se nogle tegn på den, ikke? Og der er ingen tvivl om, at det øjeblik, vi ser de første tegn, der lige så vel som renterne nok skal en smule nedad, nok ikke så meget, som vi går håb på, så skal olien jo også nedad. Altså, det er det, vi hele tiden leder efter, vi får dem bare, ikke? Det er jo fair enough, men ja. Jamen ellers IPOs, det var jo også noget af det, jeg ligesom havde meget fokus på i den her uge. Vi skulle se, hvordan ARM fortsatte, ikke? ARM er nu dykket ned under IPO-prisen. Vi havde Instacart, ikke, sidste uge, som startede med buller og brag. Døde faktisk relativt hurtigt. Det der problem med de to her, det er to meget, meget velkendte af retail-traderne.
Arm havde sænket med en rabat. Det er små portioner. De har fået rigtig meget mediedækning, ikke? Så det er lidt kritisk, at de ikke kan holde de her priser. Så her fik vi jo Klavi ud i den her uge, som måske var den mest interessante, fordi det er jo en software as a service, men det er en B2B, så du kender den ikke. Du ved, men stadigvæk med meget mediebevågenhed. Og den har så klaret sig sådan nogenlunde, men vi er jo kun to dage inde i den handel, ikke? Og det var også der, de andre sådan lidt begyndte at knække. Vi vil jo bare sige, at min sådan bulltese, for hvad der ligesom skulle drive markedet videre der, det var de her IPOs, ikke? Og at der kom flere IPOs ud, og nu startede den her bølge, når det er det mest risikofyldte, man kan investere i en IPO, fordi man kender ikke selskabet så godt, men jo mere det her faktum, at det er selskabet, der har sat prisen, det er ikke markedet, der har bestemt det, ikke? Så er det jo meget risikofyldt at investere i IPOs. Der er bare et tegn på, at der er muligvis et lille vindue, men der er ikke en massiv bølge af det her. På den anden side, så ser vi jo faktisk nogle store M&A-deals for tiden, ikke? Spanierne er ved at købe Vodafone Spanien, og vi havde Cisco i går ude med et kæmpe opkøb i cybersecurity-markedet, Splunk. Så det er mixede signaler, altså, lige nu. Det er fandme svært, men den her klokkeklare tendens til, at når hvis der er risikoappetiten var stor på IPO, så er risikoappetiten også stor ind i det generelle aktiemarked. Ja, de fik jo en skud for borgerne. Nu må vi også sige, at de her renter, ja, vi havde ikke lige med til det i den her uge, eller at det var her, vi besluttede os, at nu skulle vi altså have kørt de her lange renter op. Så det er det her. Men når vi sidder og kigger på det, så før vi overfortolker aktiebevægelserne i den her uge, så har jeg lige taget VIX-indekset med. Og VIX, det er jo det her, mange kender det som frygtens indeks. Men det fortæller noget omkring volatiliteten og prisen på optioner for at forsikre sig og så videre. Ikke? Og for mig der indikerer det, at vi er jo stadigvæk i et marked, hvor optioner, de her zero day options, de driver rigtig meget, og det her gamma play, det vil sige, hvornår skal man dække optioner af ved at købe eller ved at sælge. Og når man så har så stort et optionsmarked, der driver det, jamen så er, du kan sige, gamma plate, altså der, hvor man ligger neutral, hvis man har udstedt en option, det er jo enormt. Og der er ingen tvivl om, at når vi har set sådan et massivt fald, som vi har i den her uge, så accelererer det her fald jo, fordi at gamma plate betyder, at dem, der har udstedt optionerne, skal ud og sælge aktier, for ligesom at dække sig af der, i stedet for at købe. Og det kan man se på VIX'en. Altså den har virkelig, altså, den burde ikke handle hernede, men nu gør den det, men vi kan jo virkelig se på en bevægelse, ikke? Fra 12 til 17, ikke? Hvad er det, 30% op på en uge eller sådan noget lignende, ikke? Altså du ved, der er ingen tvivl om, at vi får forstærket effekterne, så lad os lade være med at overfortolke på, at aktiemarkedet har været så surt den her uge. Men altså, vi kommer jo ikke udenom, at nu gik den 10-årige lige over 50 og ned under igen, ikke? Altså, estimaterne er fastholdt, og det vil sige, at risikopræmien faldt fra 0,7, som er alt for lav på aktier, til 0,6. Men hvad er jo, jeg har jo altid vist, hvis I kigger i 24-kolonnen, den 10-årige, hvad den er lige nu, altså på næste års estimater. Og så begynder risikopræmien at se nogenlunde ud, nok lige lidt for høj, altså de her 1,2%, altså stadigvæk for lav risikopræmien. Men hvis du lagde dotplot, eller hvis du lagde forventningerne til renten ind på den 10-årige, ikke der, så kom det jo lige pludselig til noget rigtigt, ikke? Altså det der med, at renterne skulle falde næste år. Så begyndte det jo lige pludselig at sige, så dyr er aktiemarkedet heller ikke. Det er nogenlunde prissat, ikke? Og det er jo den, der er forsvundet ud i den her uge, så det er måske endnu mere vigtigt. Det er jo den her med, at hvis nu 4,5 er rigtigt på den 10-årige, hvad nu hvis 5 også er den rigtige, hvad nu hvis 5 er den rigtige, helt ud til slutningen af 24, jamen så har vi jo allerede priset en blød landing ind med 12% forventninger i indtjeningsstigninger i de amerikanske selskaber, ikke? Det er jo absolut ikke. det er jo lidt mere en blød landing, der skal til for at lave 12% estimatstigninger i et år, ikke? Så den er allerede præsident, så den kan ikke give sig på, at vi er mere overbevist om, at Fed har ret, at vi lander blødt, så vi jo ikke er tilbage. Så det koster jo altså bare, det koster jo det her, når renterne stiger herfra. Så det er en ting. Så jeg prøver at kigge lidt fremad, Bro, fordi at jeg er snos forvirret efter den her uge. Det må jeg nok ærlig indrømme. Eller snos forvirret, det er jeg ikke, men jeg har bare ikke ret. Det er ikke en rentetop, det er ikke en vækstpeak. Altså vi har endnu væksttoppen og rentetoppen, og det er jo det tema, der skulle præge det. Hvis vi kigger sådan lidt ind ud over september. Nu er september jo, det er jo en
sidste faktor, det kan jo, alene det, at det er september, kan jo gøre, at det er lortemarkedet, ikke? Men soft landing versus valuation, altså den her risikopræmie, ikke? Altså du ved, hvad skal give sig? Altså, hvad skal række markederne op herfra, Bo? Jamen altså, hvis markedet det skal op, jamen, så bliver du nødt til at få ændret på de renteforventninger, der ligger. Den eneste måde, du kan få ændret på dem, det er, at vi begynder at se en svaghed i det amerikanske arbejdsmarked. Vi begynder at se en svaghed i det amerikanske privatforbrug, som vi begynder at sige, okay, nu har vi nået toppen, og nu kan vi godt begynde at se økonomien køre nedad. Men vi skal have den der, have det skud for borgen på arbejdsmarkedet, at man begynder at tro på, at ledigheden den rent faktisk godt kan stige herfra. Det er den ene ting. Den anden ting, det er, at vi skal også fortsat se, at inflationen og den underliggende inflation er på vej ned. Nu har vi jo haft et par måneder, hvor inflationen den er kørt op på headline, og der har det ligesom været fokus. Der har ikke været så meget fokus på den underliggende inflation, som dog har bevæget sig marginalt nedad. Men det er den der kombination af arbejdsmarkedet og inflation i USA, som driver det hele. Jeg tror ikke makrotal fra Europa eller Kina eller noget som helst kan flytte det helt store lige for øjeblikket. Med mindre at der kommer en eller anden stor finanspolitisk lemmelse i Kina, som ligesom ændrer hele efterspørgselsmønstret globalt set. Men det er der jo ikke rigtig noget, der tyder på. Så fokus på USA, kun fokus på USA, sådan som jeg ser det. Og jeg vil ligesom sige, at en af de ting, jeg holder fast i, det er jo stadigvæk, at soft landing, det er i hvert fald et basisscenarie, ikke? Fordi vi ser jo på de her rentespænd, det er jo, som jeg også siger, altså kig på de her mellem high yield og investment grade virksomhedsobligationer. Det er her, du får første advarselstegn om, at du ved, at der er noget, der siger tages heste fan i aktiemarkedet. Så du ved, det er altså stadigvæk relativt calm, det der marked, ikke? Mm. En anden ting, det er, at vi ser jo faktisk de her delinquencies begynder at stige. Ikke? Altså det er sådan det første spæde tegn på, at den amerikanske forbruger, han er ikke så stærk, som vi går og tror. Det er både på car loans, men her er jeg til bank loans med, og credit card loans. Altså, du ved, at der ikke skal noget til. Men det er derfor, jeg har sat den op. Jamen, jeg har jo sådan set ret, at vi virker lidt som vi er fanget mellem den der a rock and a hard place, som man siger, ikke? Altså, det er fint nok, at hvis det er den her soft landing, vi skal pille, så piller vi jo op i soft landing. Altså, du ved, renteniveauerne, dem har vi nok priset ind. Og der er ingen tvivl om, hvad vi skal kigge efter, ikke? Olien skal til at slappe af. US dollaren skal til at slappe af. Renterne skal til at slappe af, ikke? IPOs er altså ikke lige nogen planlagt i næste uge, men eller i den kommende tid. Det ser ud som om, at det var et meget, meget kort vindue, der eventuelt var her, men nu må vi se, om der er nogen, der lige når og har været så klar, at de muligvis bevæger sig ud her, fordi det har ikke været en katastrofe, de her børsnoteringer. De har bare ikke været, du ved, kickstarteren til en ny. Så du ved, det er det her med, at jamen, kan vi pille lidt ved soft landing og få renterne dæmpet ned og dermed få måske USD og kan vi få olien men lidt rundt på lidt svære nøgletal og så videre, ikke? Men det hele føder jo ind i det svære nøgletal, og kan markedet så klare dem? Det er jo sådan det, der er lidt problemet, ikke? Så jeg trækker nok følgerne til mig og går lidt over på din dark side igen, Bo, og er lidt forsigtig, ikke? Og nu var det min primære tese, var jo, at jeg har gået og ventet på det her, det skulle ske, det her med, at vi egentlig forstod, at renter kan ikke komme ned, hvis vi skal lave en blød landing. Det kunne prise den ene ind. Men jeg troede jo virkelig, at IPO-markedet ville kunne få sentiment til at stige. Og så der er noget meget, der tyder på en blød landing, ikke? Og det betyder måske, at de her estimater kan holde sig, ikke? Altså, du ved, men og kan vi så kapere 4,5% i renter? Det kan vi måske egentlig godt i den 10-årige. Altså ikke rent valuation-mæssigt, men sådan rent økonomisk, ikke? Så det er ikke, fordi jeg er fuldstændig opgivende. Det var bare mere, at jeg havde hængt min hat lidt på de der IPOs. skulle virkelig genstarte markedet. Og det, jeg synes heller ikke, det er helt umuligt, at vi kan se en year-end et bedre marked her. Det er en september-effekt. Det er ikke usædvanligt, vi ser det her. Så længe at den bløde landing nogenlunde har der, og vi kan få renterne til at slappe lidt af, vi kan få olien til at slappe lidt af igen, og vi kan få den her US dollar-styrkelse til at slappe lidt af igen. Altså, vi kan jo bare se sådan noget som ingen nyheder ud af Kina, men lige pludselig steg de kraftige nat, ikke? Altså, du ved,
Det kan være, at der er nogen, der ved, at der er noget på vej i weekenden, men altså, der skal nogle få ting til, men sådan den helt store klaphat har jeg nok trukket lidt tilbage, fordi den var sgu bundet op på de her IPOs, eller så skal vi virkelig se, den begynder at handle stærkt, men det er sjældent, de gør det. Altså, der er noget, der tyder på, at vi skal diskutere tech valuation en lille bitte smule mere med de her nye renteniveauer, ikke? Og det er altså dem, der leder markedet, ikke? Så hvis IPO'sene, som jo skulle være den bedste indikator for, at vi ikke synes, de tech valuation var så høje, eller de faktisk kunne interessere os, selvom de var høje, ikke? Lidt at klappe hatten af på grund af det. Yes, vi ser høj blød landing, men ikke når vi er over landing, og det skal til at gå fremad igen. Jeg bedste bud på, hvornår det går fremad igen. Jamen, det går fremad lige nu, ikke? Bare ikke lige for Europa. Der er vel ingen tvivl om, med de her PMI'er i dag. Der er vi vel i den første. Altså, Q3 er vel negativ, ikke? For hele EU's. Det kan vi vel godt regne ud fra i dag, ikke? Jamen, hvornår går det fremad igen? Jamen, du kan jo starte med at svare på, så skal jeg prøve. Jamen, altså, hvis vi tager USA, jamen, så tror jeg, at vi skal langt hen i 24, før vi kommer ned der, hvor at Fed de gerne vil have økonomien ned, så det kan begynde at gå fremad igen. Det bliver måske en gang i slutningen af 24, ind i 25, før tingene de vender rundt der, man begynder at se en acceleration af væksten. Europa, jamen, der kan det godt være, at vi er nede og skrabe bunden på nuværende tidspunkt. Der bliver jo forhåbentlig snart sat noget arbejde i gang rundt omkring med den grønne omstilling, som kan være med til at trække i den rigtige retning. Så måske lidt mere positivt 24 i Europa end 23. Og Kina, jamen, det kan næsten kun gå fremad. Så der tror jeg også, at vi er ved at være relativt tæt på bunden. De er i hvert fald klar på, at de har nogle mega udfordringer, de skal have gjort noget ved. Så det er sådan lidt USA ned ind til en gang i 24, og der tror jeg bare, Europa og Kina de kommer til at ligge nede på et lavt niveau. De kommer ikke til at accelerere, før USA begynder at accelerere videre. Men vi er ved at bunde ud, og det er jo ret nok. Altså, det største spørgsmål, vi kan stille i dag ved de der PMI'er, det var bare, altså på et tidspunkt, så kan det jo ikke gå mere tilbage. Altså, det kan det jo godt, fordi det indikerer jo et level, ikke? Altså, der er også noget, der kan hedde 33, som vi jo kører under coronakrisen, ikke? Men ja, det er vel også sådan lidt det syn, jeg har. Altså, problemet er jo lidt, at altså, du ved, hvis vi nu lægger, nej, jeg ved ikke, om det er lægge lærebøgerne fra sig, så er det jo bare det her med, at enten så humper vi os igennem i rigtig, rigtig, rigtig lang tid, eller så tager vi jo en eller anden form for nedtur, fordi vi er jo bare på nogle kapacitetsgrænser alle steder. Vi er på kapacitetsgrænse på energi, vi er på en kapacitetsgrænse men der skal ingenting til. Der er en strejke i Australien, som heldigvis bliver afblæst, så falder de europæiske gaspriser, for det viser jo bare, hvad fanden der kan ske til vinter, ikke? Altså, vi ligger på grænsen der, ikke? Altså, du ved, vi er på grænsen på alle arbejdsmarkeder rundt omkring. Og det er jo de to af de væsentligste inputfaktorer til at få økonomien til at stige. Det, der får det hele til at køre rundt. Og så også der kører rundt i det, ikke? Altså, du ved, arbejdskraft, ikke? Så altså, når vi er på de der grænser, så enten så skal vi jo humpe os. Og hvis vi humper os, så er der jo ikke noget sted, hvor der kommer sådan en inflection point, hvor vi lige pludselig siger, så kommer der i gang igen. Jo, når AI begynder at gøre, at produktiviteten igen stiger stille og roligt, men det er stille og roligt. Altså, det er jo det, der er mit problem. Altså, du ved, jeg kan ikke se, at vi kan bryde de fysiske love, der ligger i økonomierne i, at hvad er det, der skal køre opad? Altså, du ved, så giver der folk en masse penge mellem hænderne. Nå, hvad så? Så får vi bare inflation til at køre op, så kommer renterne til at stige, så piller de penge ud af hænderne på os igen. Jeg kan simpelthen ikke se, der er det her turning point, medmindre vi ligesom går ned og bider lidt i græsset og får renterne ned igen på et eller andet niveau, ikke? Og derfra så bliver det jo ikke sådan, at det bliver et 10-årigt boom, fordi hvor fanden skulle det komme fra? Fordi så det er en arbejdsløshed, vi starter måske for 4,5, nu tror Fed jo ikke engang, det er længere 4,1 i den her bløde landing. Altså, du ved, hvor skal det komme fra? Så det er jo modeling true, og vi skal ned og bide græsset, før det vender rundt. Men det er jo selvfølgelig
hvis vi bare kan model true samtidig med, at vi stille og roligt får tilpasset verden, når inflationen kommer ned, så kan det jo også være aktie positivt nok, men det er jo ikke sådan, at vi skal gå og vente på et år, hvor afkastet lige pludselig stikker afsted, som når vi er på bunden af en cyklus eller et eller andet, hvor vi løber i foran alting. Så det er jo det, der er lidt problematisk. Igen så byder vi i græsset, hvilket vil koste på aktiekurserne, og så kommer vi igen derfra og er sandsynligvis et bedre sted at vokse ud fra. Det er sådan lidt mit syn. Ellers så tror jeg, du har ret på Europa. Lidt ned her i efteråret, ikke? Modeling through hele, altså flat nærmest ud hele 24, ikke? USA skal ned og vende en lille smule. Så kan det komme en lille smule af og så flat through. Så er der jo Kina, ikke? Altså, kan der komme en boom derovre? Ja, det kan regeringen jo sørge for. Kommer der et boom derovre, så er du ikke længere positiv vækst. Så får du et kæmpe vækstbidrag ind i Europa, ikke? Som det var 6 måneder før, at så har vi ikke noget arbejdskraft længere, og inflationen er steget på alle de energipriser der, og ECB er bare nødt til at hoppe af rentesænkningsvognen, eller flatvognen, og hæve 50 basispunkter og pille optimismen ud. Det er jo det der problemet lige nu, ikke? Altså, vi har jo ikke fået skabt et eller andet rum til, at der er et eller andet, der kan vende rundt. Og det er vel også det, som du ved, at vi sidder den ene uge og er positiv på aktiemarkedet, den næste uge er ikke. Det er jo, vi har fået priset os rimelig igen. Det blev ikke en katastrofe, men herfra der er det bare svært, ikke? Virkelig at se triggeren derude. Det var en lang tale. Jeg kom frem til, at det var det samme, jeg tror på, som du gør, Bo. Men der er selvfølgelig nogle faktorer, der kan pege i en anden retning. Og så en rigtig vending, den som alle går og håber på, skal vi til at holde op med at snakke omkring de her ting. Den kræver jo, at snakke om de her ting, ikke? Altså, den kræver jo, at vi nok er nede og bide i græsset, før man sådan rigtig kan snakke om en vending. Men aktiemarkedsmæssigt, ja, det her modeling true scenarie, altså det her, hvor vi bare bokser os igennem den næste lange periode, er ikke super positivt, men det er heller ikke super negativt. Og det var det, altså, ja, det var skræmmende i den her uge, at se, hvordan renterne steg, og det kostede selvfølgelig også på aktiekursen, men renterne har jo en vis begrænset effekt på hvor meget aktiemarkedet skal op og ned. Et, elastikken. To, det er rimelig beregnet, hvad det er, det skal koste, ikke? Derimod, frygten for, hvor langt estimatet skal ned, det er bare, at det hele, det kører bare i en negativ cirkel, recession og alt sådan ting. Det er jo rigtig, rigtig, rigtig dyrt. Altså, hvem er at overgøre frygten for, at det er det her scenarie, der sender aktiemarkederne i dørken, det er det ikke. Det er lidt delta, vi skal køre på, ikke? Og så skal vi prøve at se, om vi kan finde det næste og købe det på. Yes, jamen jeg tror, det var det, Bo. Du må have en god weekend, Bo. I lige måde.